Hold da kæft, jeg er sød. Please, skal I lige se, skal I lige se. Da. Awww. Han er altså adorable, ham her. Ham kan jeg godt lide. Sådan en, hvad hedder sådan en? Altså, han hedder bare Axo. Men jeg tror, det hedder en Axoquartle, eller sådan noget. Det er sådan en mærkelig fiskedyr ting. Som hvis det skulle være meget sjældent og dyr og sådan ting. Den er lidt cute. Kan du nok også stå med at danse. Så tager vi lige en uden lyd. Så kan jeg lige tage over, at der ikke er noget lyd på den der. Men ja, vi spiller sammen med Billy i dag. Vi spiller nogle helt normale duo games. Ja, yeah. Det gik sådan... Det gik lidt på semi, kan man godt sige. Det har været lidt skuffet, men altså, sådan er det jo. Jeg håber lidt på... Jeg ser, at der kommer noget, der hedder Knockout Shuffle. Men det er så sådan noget med respawn på. Jeg håber lidt, at der kommer nogle nye limited time game modes snart. Fordi de er så sjovt at spille. Så, men ja. Ja, lad os bare komme i gang. Forskellen de to styles der. Den ene lyser om natten, den anden gør ikke. Nå, så derfor ikke kan se det. Ja. Altså, hvis farven havde været anderledes, så kunne jeg nu godt lide ham. Ja. Og de der briller der, de er fandme grimme. Ja, meget. Han er bare sådan en Maui mand. Jeg synes, den der Brian... Når jeg, da jeg så den første gang, så tænkte jeg på hende der Fie Laursen skinnet fra... fra en vandudgave. Og ansigtet sådan med håret. Men jeg kan bare ikke lide, at der Axolotl har den der fucking fodbold, baseball trøje på. Det er også den style til den i blå. Ja, det ved jeg godt, men den er virkelig mørk. Ja. Det gør jeg nok ikke, ham jeg. Jeg har også... Min fordør er virkelig højt lige nu. Jeg skal lige ind og skrue noget... Ikke. Kan jeg nu gøre det? Jeg håber ikke, jeg dør. Søde kartofler! Det er ikke din nate, der. Nej. Det er egentlig ikke lov til det. Men du er her! Nå, jeg sidder. Hænder min lue. Tak. Stikker han af? Han er knocked. Jeg ved ikke, om du har ham. Hvis du har en jules med det. Sort mask på. Det var ham. Han er lidt cracked. Virkelig low. Virkelig low. Du kan tage med bilen. Jeg har fire skud tilbage. Bare ind i... Han er på chokplasher. Bare ind i ham med bilen. Der kommer en anden bil. Okay. Der kommer to biler mere. Lav. Glem det. Ingen bingo med dit hår. Det er lidt cute. Og så det hopper op. Det er på øverst. Jelly beans. Kom. Go. Kalkuleret. Det ramte ikke mig, der kunne gøre det der. Nej, gang. Du er nok en pække. Gør det? Der er bare en, tror jeg. Nej, der var to fænger. Den blev lige her. Ah, ved du hvad? Der kiggede jeg lige på kortet. Det skal jeg gerne om. Det er heldigt. Der er nogen lige der. Ja, vi skal lige ind. Nu kan du bare lige skyde det på. Jeg har ikke noget at bygge med selvfølgelig. Fuck det. Jeg skader min shotgun længe, tænker jeg. Jeg har mistet to skud. Ah, jeg har 30 HP. Sløb, jeg ser bare så trist ud herfra. Jeg er helt vildt, for der ikke er noget varser. Ja. Det var pænt før med det der blå klare... Eller sådan lyserblå... Hvis du spørger, det er et OP sted. Det var det også. Men det var mindst pænere før. Ja. Knocked. Nice. Den anden, han... Hvad er det der? Det er mit, det er samme skin som mig. Han død. Men jeg ved en gang til. Nice. Og Marauders, tag en. Marauders, tag en. Marauders. Nej, jeg fik en ikke. Jeg død til Marauders. Det var ikke planen. Jeg stod bare ved at skyde på en, jeg ville have, hun skulle dø til Marauders. Hey, what the fuck? Han var lige der. Hej. Nok. Jeg har ikke meget liv. Han er ramt på skjold. Han er cracked. 100 eller andet. Nice. What a game already. Ja, det er lidt kaotisk, synes jeg. Ja. En ramt 100 nede nord. Okay. Så er jeg skin. Hvor er det ikke? Jo, jeg skulle lige ned. Jeg prøver lige for EU. Hvorfor er jeg ved at falde ned? Hvad er det? Er du dårlig? Jamen, jeg er kildedelig, tror jeg. Jeg er ikke endnu. Nok en derinde. Han blev først, så der er en tilbage. Ja, det er sockerskin, tror jeg, ja. Ja. Det kommer til at gå ondt, det der, mate. Hun har crack nu, så hvis du får hende ud igen, så tror jeg, det er ikke en nabler. Ja. Så, skat. Ja! Yeah!
Ah, den er så sjov, den der. I love it. Og det er bare den værste måde at dø på. Ja, yeah, det er den nemlig. Ej, jeg har prøvet det selv. Ja, jeg har. Hvordan ser vi? Kan han bestemme sig? Jamen, yeah, han skifter jo den til tiden. Jeg har jo kaldt lille dem der. Ja, den der har jeg. Nå. Okay, what do? Ej, kan du? Okay. Ja, ja, ja. Jeg har været med på dem alle sammen, du ved. Okay, er det den der? Ja, det har jeg også, ja. Men så skifter han lige, når jeg når til. Big chest. Den pick fighten vinder han. Han blev bange, for jeg fik en kæmpe charge. Så nu er han inde i hus. What, han lagger ham her. What, han lagger. Holy shit. Jeg blev fandt med Game of Thrones. Det kan man have sagt. Fed. Det er lort, det sidste sæson var lort. Jamen, det var heller ikke den rigtige, der har skrevet den. Nej, det er også det. Virkelig dårlig slut. Følger sådan godt fans ting. Og det er også bare det eneste, de skriver om. Det er alle mulige jokes omkring dem, de to, der har skrevet den sidste sæson. Ja, er det lort. Men tænker på vores skin, ikke? Så er det faktisk dårligt, vi kan lande dag nu. Det er faktisk ret i. Der er vi nødt til at lande. Ja, det er vi nødt til. Hvorfor har vi ikke landet der noget mere? Ja, det er faktisk heller ikke. Jeg føler bare meget den højeste landing, hvis jeg gerne vil skære noget. Ja. Åh, 90. Okay, nice. Hov. Hej. Hvor byer du altid, når du lige vil ætte op, og så jeg ikke lukker det igen? Ja, altså, yeah, det er bare en vane, tror jeg. En refleks. Vent, han er jo... Han bag mig lige pludselig. Ej, jeg ramte 100. Gør dig! Jeg fik den ene, men der var, ja, så var den anden der. Skar! Du troede lige, hva'? Nå, nej, jeg ville bare have tænkt. Nå, okay, jeg troede lige. Ja. Du kunne godt finde på det. Ja, det kunne jeg sagtens. Hvis du lige kunne nå i øjenken, så havde du gjort det. Det var mere sygt. Du havde ikke åbnet den, der var ikke i hende. Så jeg lægger mærke til, hvad du fik. Mærkeligt med de her kaviar, eller fanden der, hvad det skal. Jeg ved ikke lige, hvorfor kaviar. Jamen, det er jo fisk, ikke? Det er kaviar. Det er kaviar, du. Ej, de er altid lys, de her runer. Det gør ikke, man bare med natten. Ja. Hvordan kommer vi op herfra? Vi... Satans, jeg tror, du kan komme op. Jeg tror lige, vi er noget reddet. Det gør vi ikke. Ud i vandet. Er det med Ravnus? Nej. Ramte 905. Og jeg vil så slage sig. Men der er en, der lå. Ramte 43. Hvorfor er det? Det er forkert knap, jeg tror, jeg burde. Hvorfor døde hun ikke? Ja, den anden er cracked der. Ikke først. Awww. Altså, jeg struggler lidt med at komme ud af båden, for jeg tror, jeg var en forkert knap. Nice. Det var ved Mads, og vi skulle først, og vi reloadede først der. Vi er Mads, og skjold imens, så du kan bare blive boot her. Ja. Okay, han skal bare ind. De skulle... Nå, det er et andet hold. Ej, jeg faldt bare ned. Et andet hold, de skulle bare ind i min boks. Ned for enden af vindmøllen. Ned for enden af vindmøllen er der altid lame, er det ikke sådan, man siger? Jo, det er det nok. Ja. Så ved det famous saying. Yes. Ja, ovenpå. Ja. Så. Nice. Hold mig ravet os. Du skal lige på toberne. Nej, hvor det er. Bloom! Oh, fuck. Ja, det overlever ikke det der. Jeg har virkelig brug for noget i længe. Yeah. Lækkert! Det kunne være meget lækkert. Hvad er der her? Ingenting. Jeg kan ikke nå den. Jeg kan ikke nå den, kønne jeg død. Så må jeg, som jeg kan nå den, og så rest dig. Wait. Hvordan fanger du ham? Ja, du skal fange mig. Det er mig, der er fisken. Det var ikke meningen. Der er en, der er løbe. Har man stadig løbet noget? Han er nok. Nice. Hvorfor kom det ikke så snart? Kom to andre. Og du kan ikke nå til mit kort, rigtig. Ja, den vej nemlig. Og du fik ikke noget launchpad? Nope. Du skal poppe mig. Dang it. Der havde et launchpad været lækkert. Ja.
Hun skulle gerne have cracked det op også. Hvad er det for en maniac? Bare ud. Nej, reloadet. Stadig ikke. Ej, what? Nå, jeg havde åbnet den. Kom til at åbne inventory somehow. Nå, det er en decoy. Jeg er ikke spændt. Nå. Så sådan fast imellem, om der kaster den, så respawn man. Wait. Disconnected. Åh, oh, shit. Ej. Ej, det er uheldigt. Honk if you're horny. Jeg ved jo, jeg sådan, hvordan er du med? Ja, jeg købte min anden ud over. Ja, det kan jeg se. Mm-hmm. Fuck. Og i Marvel spejder med, eller? Han er nok han, han er død, mand. Okay. De gad ikke. See mere. That, God. Det skulle ikke lave. Okay. Han stod der mere. Der er ingen match. Ja. Det har jeg, hvis du kom her. Ja. Ja. Han er bare gerne lige. Han frag. Åh, oh, fuck, han har en tag. Det tror jeg sgu da. Jeg holder en bil over. Gør du det? Kom. Ja. Jeg kan bare ikke se nogen. Nej, det gør der ikke. Wow. Jo, den der taxa. Okay. Så, nå, der. Jamen, det ordentligt, den er sum, men okay. Nå, hvor fanden? Sir, I need to see your driver license, please. And, så holder han, sidder han inden. Ja. Yeah. Hallo. Hej. Kan man egentlig have pune en ud igen forruden? Hvad skal der så? Okay. Ingenting. Så dør han. Plot by a girl. Han shotgun til mig. Okay. Det er godt. Mærkeligt. Skal vi tage en taxa så? Ja. Yeah. Og jeg sidder bagpå. Jeg er en lille pige. Det er godt. Har du sikkerhed set? Nej, det har du ikke. Okay. Nå for fan. Ja, det går lidt svært. Der er en lambo lige her. Kom nu. Okay. Jeg har cracked ham siden af. Wait. Der er der en helikopter. Ja, jeg går, vi lige skal lige ja. Og den ryger nu. Ud. Hun cracked. Hun er ramt en gang til ud. Nu ramte ud igen. Hun dodger. Det er Matrix. Hun død. Nice. Hvor satte de den lort hen? Der var den der person også fremfra. Som også ved. Han er død. Skal vi ned til den anden der? God idé. Det er markeren. Oh fuck, hun cracker også mig. Hun død. Nice. Hun havde Chuck Jones, så jeg har skarm her, som ikke er skarm, men den er okay. Så er nobody lige den her. Jeg skal da lige finde med, når man har 14 HP. Det er den. Det er godt, det recharge, når det bare ligger på jorden. Ja. Yeah. Det tror jeg ikke gjort det i starten. Det ved jeg ikke. Nu. Nope. Ja, det var overhovedet ikke, for den er helt ude. Så det var ja, resten. Det var faktisk. Han er lige deroppe, ham den. Det var godt, han. Er det fire soloer? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, der er et hold, og så... Ja. Yeah. Så det er to soloer, dig og ham. Så prøv at... sætte den. Eller hvad? Jo, der var en, der døde helt der. Jeg tror, det er mig mod to. Ui! Ah, ham den er derovre, det er befaldet over, egentlig. Jeg tror, de er sammen. Tror, du var meget splittet, så. Ja, jeg tror bare, han fik rebootet ham der før. Var han en mig? Ja. Fuck, er de sammen. Der var ham, der fik rebootet ind i... Ah, det var heldigt. Jo, men han var bare meget splittet. Ja, det var det. Jo meget splittet, ja. Fuck, han var også meget
Ah, det er sgu heldigt.